Hej og velkommen til Junglehaven i Danmark. En lille hurtig update på, hvordan det er gået med planterne her vinteren over. Og som sædvanligt, så har yuccaerne jo klaret sig helt fint. Vi er i begyndelsen af april, og det sneer. Vi har temperatur under 0 om natten. Så det der haveprojekt, det kommer ikke rigtig i gang endnu. Det er møg irriterende. Vi er nu i midten af april, og vi har stadigvæk nætter med frost. Derfor kan vi ikke rigtig komme i gang med projektet med at omlægge hele det her bed. Fordi vi har ikke lyst til at komme planterne op, hvis det stadigvæk bliver frostvejr. Men vi begynder så småt med de forberedelser, der skal til, før vi kan gå i gang for alvor. Her er det, vi kalder det nye junglebed, fordi det var det, der blev lavet sidst. Og det har vi jo tænkt os at lægge om i år. Vi er nu i slutningen af april, og vi har stadig ikke frost om natten. Så vi kan ikke rigtig komme i gang, fordi vi har ikke lyst til at grave planterne op. Og det er stadigvæk at frost svært. Men det, vi har tænkt os at gøre med det, det er at fjerne alle planterne. Og så hæve bedet en lille smule, så vi allerede begynder at forberede det derinde. Vi har lavet nogle plader, som er stillet op mod hækken. Og så er de blevet beklædt med plastik, sådan at de ikke rådner. Vi har jo tænkt os at hæve bedet, så det får, at jorden simpelthen ikke skal forsvinde ud i hækken. Og så bliver stigningen derhenad. Den bliver højere og højere. Så når man når herhen, så er det simpelthen på det højeste. Og så falder det igen. Og det, ideen var, at det ligesom skulle, hvad skal man sige, ligesom ligne en, ja, et bjergmassiv, eller hvad skal man kalde det, der ligesom stikker frem, ligesom vi har her på den anden side. Så det bliver lidt mere enslige over for hinanden. Men som man kan se, så er arbejdet i fuld gang. Vi har været travlt optaget af at ændre lidt, eller reparere lidt på udspringet af det lange vandfald, fordi jorden havde simpelthen sat sig, så det var begyndt at ligne en vulkan, der kom vand ud af. Og det var ikke lige meningen. Jeg synes faktisk, at resultatet blev meget godt. Vi har pakket bananerne ud, og på trods af varmekabler og indpakning med halm og alt muligt, så har vi ikke formået at bevare stammerne. De er rådnet næsten ned til jordniveau, og nogle af dem er rådnet helt ned til jordniveau. Måske fordi vi havde sådan en våd vinter. Februar i år var jo næst vådeste nogensinde. Men det er da irriterende. De skyder formentlig igen, enten fra roden eller fra det, der er tilbage over jorden. Vi må se. Her er det australske bed, og endnu en gang har vi mistet vores bottle brush, flaskerenser, buske. Så nu er det ligesom prøvet, nu gider jeg ikke det mere. Det kan godt være, at jeg køber nogle nye, men så bliver de blandet i potterne, og så bliver de simpelthen taget ind om vinteren. Det kan åbenbart ikke lade sig gøre på andre måder. Eukalyptustræet har det helt fint, men det er også en snowgum, og de kan tåle lavere temperatur og vil rigtig gerne have vand, hvilket vi har fået en del af den her vinter. Og i det newzealandske bed, der er det sådan set gået meget godt. Vi har stadigvæk den døde træbregne, der står der, men som jeg viste i den sidste episode, så har jeg jo købt en ny, som venter på at kunne komme herud. Og her har vi en lille T-Rex eller Tetrapanax papyrifera, som jo ligner noget, der er rigtig ked af det, men man kan se, der er små grønne skud, så der er liv i den. Coralline, de ser alle sammen rigtig godt ud i år.
Det har nok hjulpet. Vi har gjort det, vi har gjort den her vinter. Vi har beskyttet midten, hjerteskuddet med halm. Som man kan se, der sidder stadigvæk noget. Og så har de haft de der net rullet op omkring sig, når det var rigtig koldt. Alle fatsjerne, de ser så trist ud. De plejer ellers at klare sig nogenlunde. Og de plejer også at skyde igen, selvom de ser trist ud. Men nogle af dem, de er døde, er jeg ret sikker på. Og det er virkelig mærkeligt. De plejer at klare sig meget bedre. Alle palmerne har klaret sig fint i år. I år har vi jo så også gjort det, vi har haft halm nede i palmen omkring hjerteskuddet. For en sikkerheds skyld, selvom de burde være hårdføre nok. Men det viste sig jo i hvert fald sidste år, de ikke var. Selv bugtjærerne har klaret sig. Og dem har vi gjort det samme med. Der har været halm nede omkring hjerteskuddet. Og så har de haft en, sådan en, ligesom et net omkring sig, så de har været pakket rundt om midten, om hjerteskuddet. Og det var så alt for denne gang. Næste gang håber jeg da, at vi er kommet noget videre med vores projekt. Tak fordi I kiggede med.